Hej med jer. Jeg hedder Julie Herold og er en af BBH basisinstruktørerne, og jeg har fået lov til at lave et indlæg om håndhesteridning i BBHs julekalender. Det er noget, jeg gør meget i med mine heste, og det er især noget, jeg gør meget i her, nu hvor det er begyndt at blive lidt mørkere, og man ikke kan nå så meget på en hverdag efter studie og hvad der nu ellers kunne være. Så når jeg kommer hjem, kan jeg nå at motionere begge mine heste, inden det bliver mørkt, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Så kom med på tur, så skal I se, hvordan det foregår. Så er vi afsted. Jeg startede med håndhesteridning, fordi at de havde brug for noget støtte hver især til nogle af deres udfordringer på tur. Når vi rider tur med hestene, så er der rigtig mange ting, de skal vendes til. Her rider jeg fx forbi en mark med nogle køer på, som mine heste er vant til at ride forbi og ikke har nogen problemer med. Men der er rigtig mange heste, der har problemer med fx køer. Men det kan også være trafik, biler, cykler, traktorer eller hunde, rådyr i skoven, vand, der skal passeres, eller måske nogle hestespisende træstammer. You name it. Der kan være mange ting, der er farlige på tur. Men det mange heste i virkeligheden synes er farligt på tur, det er det med at komme væk hjemmefra alene. Når hesten den til dagligt bare er vant til at gå på sin mark eller på en ridebane, så er det noget helt nyt og fremmed lige pludselig at skulle forlade alt det kendte og ud i en ny verden, kan man godt kalde det, for det er en ny verden for hesten. Og hvis den så oven i købet skal gøre det alene, så kan den faktisk få øget sit stressniveau en del, og det kan gøre, at den ser alle de her farlige ting. Så noget af det, jeg bruger håndhesteridning til, det er til at vende den hest til, at det er okay at komme på tur. Det er ikke så farligt. Så ved at have håndhesten med, så får jeg sænket stressniveauet på den utrygge hest, sådan at den faktisk kan begynde at tænke og kan begynde at synes, at det her det er faktisk okay. Og lige så stille bliver hesten så mere og mere tryg ved at komme med på tur, fordi man får lavet et effektivt setup, der tilgodeser hestens behov og samtidig tilfredsstiller rytteren. Rav kunne have været sådan en hest, der ikke har ville forlade matriklen og stoppet op hele tiden, har tilbudt at vende om både den ene vej og den anden vej, og hele tiden spurgt, skal vi virkelig videre? Skal vi ikke bare smutte hjem af? Men ved at have haft en god kammerat med, så har vi fået sænket hendes stressniveau, og dermed lavet et effektivt setup. Et setup, der fungerede for hende, fordi at noget af det, hun var bange for, det tog vi hånd om, så hun fik noget selskab, og noget af det andet, hun var bange for, det vendede hun sig bare lige så stille til, fordi hendes stressniveau var så lavt, at hun kunne lære noget nyt. Så nu er hun faktisk en hest, som vi kan se her på videoen, der både kan trave på tur, og vi kan endda også galopere. Hun skritter glad afsted og har fået en helt ny opfattelse af at komme på tur, så hun har ørerne fremme, går for en løs tøjle. Vinos problem lå i trafikken, hvor han var ikke vildt bange for trafikken, men han var bare heller ikke 100% tryg ved det. Så ved at tage ham med som håndhest, så fik han oplevet en hel masse trafik i en relativt beskyttet situation, hvor at han havde en hest, der var helt kold over for trafik imellem sig selv og det vi nu måtte møde, om det så var biler, cykler, traktorer, scooter eller hvad det skulle være. Og det har været med til at gøre ham tryg over for bilerne, ligegyldigt om de kommer forfra eller bagfra. Så det er også noget af det, håndhesteridning kan bruges til. Den store fordel ved håndhesteridning er, at man kan motionere flere heste på en gang, og man kan motionere heste, der ellers ville være svære at motionere. Det kan fx være ponyer, der er for små til at blive reddet, eller utilredende heste. Så kan man simpelthen tage dem med på tur og få dem motioneret på den måde. Der er alt for mange heste, der får alt for lidt motion, og det kan give nogle, hvad jeg vil kalde livsstilssygdomme, på grund af inaktivitet med fedme og forfangenhed. Og det er jo virkelig trist, at ens hest skal blive forfangen, fordi den ikke får motion nok. Så derfor så kan man bruge håndhesteridning til at få givet sin hest noget motion og forebygge de her livsstilssygdomme. Motion det gavner på rigtig mange planer, fordi det gør, at hesten den får gang i sit blodomløb, så den får stimuleret blandt andet helingsprocesser, den får en øget kondition, øget muskelstyrke, og samtidig med motionen, så får den også frigivet en masse endorfiner, som vil gøre hesten vel tilpas og afslappet. Og den vil simpelthen få en øget livskvalitet, både fordi at den får styrket sin krop, måske får den endda også tabt sig lidt, man får forebygget forfangenhed, og den får den her ekstra velvære.
Så der er rigtig, rigtig mange gode grunde til at tage sin hest med som håndhest, give den noget mere motion. Og udover motionen, så er det jo også en fordel, at man kan gøre hesten tryg på tur, ved at vende den til det på en blid måde, med at have en makker med, og man kan habituere hesten til mange ting, der ellers ville være svære at habituere den til derhjemme.